Den her video er en reklame for Musenes Jul biograffilmen, og i dag er vi taget biografen for at pranke min veninde Emma. Musenes Jul er en film, der handler om mus og mennesker, der virkelig ikke kan finde ud af at holde jul sammen. Altså, de ender i en vaskeægte prank-krig. Den er helt vildt fed. Inden Emma kommer, så vil jeg lige forberede min prank, og det er så nemt, jeg kan gøre det lige her i biografen. Du skal bare bruge en kop til sodavand, et sugerør og lidt snor. Det første jeg gør, det er, at jeg laver et hul med saksen hernede i bunden. Så tager jeg mit snor og stikker ind igennem hullet. Nu tager jeg sugerøret og klipper jeg et stykke af. Det tager du lige og binder rundt her, så det sidder godt fast. Det sidste jeg gør, det er at binde snoren rundt om mine fingre. Og så skal vi bare vente på Emma. Jeg har lige en sidste bonus ting, du kan vælge at gøre. Jeg har nemlig taget noget helt almindeligt papir, som jeg har farvet. Nu tager jeg mit papir, og så taper jeg dem her inde i koppen. Og så tror man får cola i hovedet. Jeg laver lige en ekstra prank, hvor jeg klipper bunden ud af en popcorn. Hallo? Hun kommer nu. Hej Emma! Hej Maxe! Filmen starter lige om lidt. Vil du have en cola? Ja, du skal... virkelig meget. Altså jeg har set den en gang, men jeg kan godt se den igen. Jeg tager cola. Tager du popcorn, så går vi indenfor. Nej! Har du klippet hullet? Ej, Emma, det må du lige fejre op, det der. Sådan der, sodavand til mig, og til... Nej! Prank! Maxe! Kan man ikke få en almindelig tur i biffen med dig? Nej, ikke når man skal se Musenes Jul. Det er en prankfilm. Vi vil kæmpe til det er helt slut. På gulvet. På taget. Inde i væggene. Okay, jeg lover, der er ikke flere pranks fra nu af. Hvis du godt kan lide pranks og mus og jul, så skal du se Musenes Jul i biografen. Hele juleferien kører den, og du kan godt glæde dig. Vi ses!